I Nepal er 40% af befolkningen analfabeter, og 30% lever under FN's fattigdomsgrænse. Det betyder, at store dele af Nepals ungdom lokkes til udlandet, hvor de ender med at arbejde under umenneskelige forhold. Mange vender aldrig hjem igen. Dette er en ond cirkel, som Human Practice Foundation arbejder målrettet på at bryde. Vi arbejder for at skabe den gode cirkel. Evnen til at læse, skrive, regne og tale engelsk giver børn mulighed for en dag at få et ordentligt arbejde eller skabe deres egen forretning. Et arbejde bidrager til familiens økonomi, til fællesskabet og til samfundet. Økonomisk sikkerhed sender også næste generation i skole. Uddannelse er altså det første skridt ind i en god cirkel, og andet skridt er etableringen af arbejdspladser. Alt sammen for at sikre langsigtet økonomisk vækst. Vi opererer effektivt og resultatorienteret, fordi vi har en helt særlig indstilling til hjælpearbejde. En indstilling, der bygger på vort stærke forretningsorienterede bagland. Vi lover dig derfor størst mulig effekt for hver eneste investeret krone. Det kan vi gøre, fordi 100% af din donation går direkte til projektet, da en gruppe af Founding Fathers sponsorerer al administration rundt om projekterne. Vi er båret af en personlig passion og dedikation til vores arbejde. Det er en ild, der bliver ved med at brænde, indtil vi har nået vores mål om at bryde cirklen. Vi lover dig, at vi vil vende udviklingen. Jo flere skoler og jo flere lokale arbejdspladser, des bedre er mulighederne for at træde ud af fattigdommen. Tag med os på rejsen mod en værdig fremtid for de næste generationer af verdens fattigste. Læs mere på humanpractice.org.